Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi se noget som der hedder You Left You Lose, eller bare sjove clips. Danske sjove clips. Men I må meget gerne subscribe og like den her video. Fordi, og en anden gang, der kan være, at vi spiller det der Squid Game Unleashed, som Netflix lige har lavet. Det er ret sjovt faktisk. Men jeg er fucking dårlig. Ja, du er dårlig. Jeg har valgt sådan 10 gange i streg. Ja. Nå, men jeg tænker bare, at vi starter. Nå, skal vi starte nu? Ja. Okay. I need a napkin. Okay, 2 seconds. Nå, mor. Jeg kan se, at min veninde har fået et barn. Så fed er et barn skulle da ikke, når det bliver født. Hun er på FaceTime. Hun er på FaceTime. Ej, undskyld. Sig noget flot. Undskyld, det er en flot baby. For helvede, så! Han gør det! This is the sunshine man. Yep. Hey, want to be a bodybuilder? Not all of this so fun. Hey, wait. Yep, good. God musik på radioen. Det er fredag. Solen skinner. Bare lyst til at synge med. Og spise salater. Det er stadig en sang, men de synger bare salater. Så lige nu, der har jeg 6. klasse i matematik, men jeg er ikke særlig god til matematik. Men jeg er god til mållyde. Shit, der er gangster efter. Der er gangster efter. Det var godt. Jeg tænkte, at jeg hellere måtte tage 3 med, jo. Som vi lige kunne få ind. Der er gangster efter. Lige nu, der har jeg 6. klasse i matematik, men jeg er ikke særlig god til matematik. Men jeg er god til mållyde. Shit, der er gangster efter. Det var godt. Jeg tænkte, at jeg hellere måtte tage 3 med, jo. Som vi lige kunne få ind hver. Selvom de er lidt store. Det er så, I kan vokse i dem. Det er mit dværg. Ja, okay. Så har jeg lige fået min dejlige nye pæl, og den er simpelthen så fin kvalitet. Du kan have rigtig meget at gøre rigtig meget. Hvorfor? Okay. Altså, hvad fuck er det for noget? Hvad? Altså, Jeg har bare stjålet hendes. det gør man jo ikke. Det kan det godt være, man gør. Det er helt sindssygt, mand. Ej, Michael. Er alle klar til at optage? Ja, vi er klar. Er alle klar nu? Jeg tæller ned. 3. 3. Kom så, 2. 1. Nu! Simone, du skal have en pige! Du skal have en pige! Simone, du skal have en pige! Simone, vi skal have en pige! Ja, du skal bare læse det her højt. Verden, hvis gamle mennesker kunne udtale smoothie. Verden, hvis gamle mennesker kunne udtale smoothie. Ja. Skal vi tage den der? Okay. Den her. Mikkel, er du fuld? Nej. Og så noget maltetape. Og selvfølgelig fucking lort. 3, 2, 1.
Fuck det her pis. Småsiger lige røvs. Jeg er den eneste, hold nu kæft, mand. Du larmer for meget. Er jeg den eneste indvandrer, som varmer pølser på restemaskine. Det smager rigtig flot. Se, den bliver rigtig god. Den er ligesom, den springer. Lad mig komme ud. Nu er maden her, og jeg lige... Undskyld. Kan du tage en video af os? Bare lige hurtigt. Okay. Altså, bro. Yes, we are. Tak. Kan den her magnet bære din mor? Altså, den her, den er sat til at kunne bære 200 kilo, så det kan den nok ikke. Fuld underlig, mand. Miau. Det er ligesom dig. Ja, det var faktisk rigtig nok. Det har jeg prøvet før. Ej, det skulle da så ulækkert. Var du nogensinde ulækkert? Vi arbejder sammen. Det er ikke ligesom jeg lærer. Man kan se din bagser. Vi arbejder sammen. Vi arbejder sammen. Det er ikke ligesom jeg lærer. Man kan se din bagser. Spider-Man does whatever a spider can. Er det færdigt? Jeg skal lave til. Jeg skal lave lort. Ja. Okay, sæt lige til bordet. Jeg skal lige der på film. Umuligt, sæt lige til bordet. Hvad sker der her? Lad os se, hvad den kan. Et ud af 10, eller nej, ramme bunden ud af 10. Smerte, 4 ud af 10. Det var altså svært, mand. Du er så grim. Du er ikke. Det var altså svært, mand. Du er så grim. Du er ikke.